replikation. Oppe i venstre hjørne ses deoxyribosen, og det er fordi, at der er et OH-gruppe på. Og så nedenunder, så har vi dideoxyribosen, hvor der er en H-gruppe på. Og den er så menneskeskabt, så den er tilsat. Yes. Og når der med en deoxyribose, så kan der bindes flere nukleotider på, men en dideoxyribose kan der ikke bindes flere nukleotider på. Okay, vi er sådan centralt oppe i toppen af billedet kan vi se en fosfatgruppe, som sådan sætter sig ned og fører nedad, hvor den så sætter sig sammen med en deoxyribose, og på hver deoxyribose-gruppe, der sidder ligesom en nukleotid, og den fortsætter så ned igen til endnu en fosfatgruppe, og sådan fortsætter den. Altså, den bliver ved med at fortsætte i samme sådan stime, og sådan bliver den ved. Ja, øverst på billedet kan man se en DNA-streng, og den skal så opvarmes, så man bryder hydrogenbindingerne, så DNA'et bliver enkeltstrenget. Og så tilsættes der en primer, som sættes på foran det stykke, vi vil undersøge. Ja, og så skal de stykker skal så tilsættes i 4 glas. I de 4 glas, der tilsættes der I de 4 forskellige glas tilsættes der i dem alle sammen frie nukleotider og DNA-polymerase. Derudover tilsættes der i glas 1 dideoxytymin, og i glas 2 tilsættes der adenin, og i glas 3 tilsættes der guanin, og i glas 4 tilsættes der cytosin.